For 19. gang indtager klovne fra hele verden Svendborg Centrum i forbindelse med Svendborg Internationale Klovnefestival. I de kommende dage vil de deltagende klovne besøge skoler, institutioner og plejehjem, men også optræde med spontane klovnerier i Svendborg's bymidte. Klovnefestivalen har i flere år været under økonomisk pres. For to år siden nedlagde festivalens støtteforening sig selv på grund af manglende medlemsopbakning, og Svendborg Kommune, der tidligere har givet et tilskud til festivalen på 100.000 kroner, støtter nu i stedet med en underskudsgaranti. Men selvom pengene er små, er det alligevel lykkedes manden bag klovnefestivalen, John Newman, at trække omkring 50 klovne til årets festival. Det skyldes ifølge John Newman, at festivalen gennem årene er blevet så kendt i udlandet, at den, trods de beskidende midler, stadig er et tilløbsstykke for klovne fra hele verden. Velkommen til Sydfyns Puls, DiabloPlay.dk